Hej og velkommen til Spørg Kasper. Vi har fået den første her. Der er en Fanta. Allan, han sidder og griner. Der er en Fanta Strawberry. En Fanta med strawberry, som er jordbær. Og vi har allerede åbnet, det kommer Allan til at gøre, men jeg prøver lige at... Det er meget rødt, men jeg prøver at smage. Smager jordbær bare med meget vand i. Men det er meget god, men vi kan lige hvad Allan han synes. Den kunne Allan godt lide. Men vi snakkes ved til næste video. Hej!